Hej, jeg har optaget nogle videoer meget før, men altså, det er lidt fejl, fordi jeg ikke kan få dem til at starte rigtig højt, fordi jeg ikke er for tæt på. Der er ikke nogen mikrofon. Fuck det. Nå, men altså, hej, jeg hedder Anna, som I kan se noget i min kanal. Der står. Det der. Det er. Jeg tager kameraet. Men altså, den her kanal, jeg har lavet, skal handle om mine videoer, og hvad jeg gerne vil med mine videoer. Og det, jeg gerne vil med mine videoer, det er, at jeg gerne vil, hvis de videoer, mig og mine veninder har lavet sammen, for mig og min søster nogle gange. Hun er virkelig dårlig til at lave noget. Som sagt, jeg bliver nødt til at mit Logitech webcam tæt på mig, fordi ellers er det noget dårligt. Det er den sikkert også nogle af. Jeg må ikke få en ny computer før den her lukken. Nej, men jeg har ikke turde lægge min video før, fordi en eller anden har slettet min harddisk. Ja. Det er ret noget. Jeg ser et eller andet noget program, der handler om en krokodil, der har spist søm. Nej, ikke søm. Den har spist muslinger og sten. Ja. Det må de prøve at lave på det eller andet. Og det var det, jeg gerne ville lave på min iPhone. Der ligger helt over, jeg gider ikke hente den. Ja, der var også kommet nogle foto, hvor jeg tegner på computeren med min karakter Riley, et eller andet. Ja. Og det tror jeg bare det. Ja. Hej.